Predator-maten igen den her gang. Åh oh, nej. Var han high før? Det ved jeg ikke. Og forsvandt en, kunne jeg se. Fedt. Han er high igen, så det var han også før, kan tæt. Nej. Han har været high 4 gange. Nå. Nej. Hampen han har været high 2 gange. Ja, okay. Så tror jeg, vi klarer os. Okay, man, det er samme ej. Ja tak, lige lidt mere penge. Lisbon. Har vi snart lavet 1000? Næh. Jeg har lige fået opgraderet lidt. Har du været død? Ja. Det gik sgu godt lang tid tilbage, at vi er der, den har mig. Hvor er fucking high henad? Det ved jeg ikke, rampen er i hvert fald, så den har det ikke selv godt. Hej hej. Der var en. Hvor er det, jeg så? Jeg døde lige af mig. Det er godt, der vil jeg have mig. Efter Steve. Jeg ramte, men det døde den sgu ikke af. Nå ja, jeg er med. Hvor blev du af? Du skulle blive væk, hvor nu? Jeg er nødt til at skyde 2 gange med pistolerne, men det hjalp dig, det var derude. Der var Steve der.
skal have liv endnu en gang. Ja, det var jo også en overgang. Nej, kom jeg selv på. En stor harpoon. Nej, jeg også. Se om jeg kan få spart sig op til den. Der er en tracking på den. Jeg kan høre dig, nej, men jeg kan se. Ja, det primer jeg også. Hvor skal vi sætte ind, Steve? Skal vi ned her, Steve? Skal vi ned her? Åbenbart. Skulle vi så? Hvad laver de skøre her? Pis. Skal du ikke svømme på dig selv derude midt inden du lige spiste den rej? Hva? Svømme til den vej, den skide rej, den skide Steve der. Jeg tror, at hejen den er ude af den sted. Hej. Det siger du ikke? Hej hej. Where are you? Tittepu. Der var den. Nå. Jeg mangler en vision. Gør du det? Nej, jeg ramte ikke. Pis. Jeg vil sprunge i luften. Så lad mig det. Jeg er liv herinde. Jamen, jeg er død. Har været død. Jeg er lige sprunget igen, så det... Det kan vente. Åh, jeg ramte. Du også exploding bolts og din harpun. Nej, det er sgu ikke XP, eller hvad? Det er XP til. Det har jeg. Jeg har det for you. What fuck? Er det en Arian af? Nå, vi skal op ind. Uden om minerne. Au! Jeg tror, du fandt hegn. Det ligger i hvert fald stumper og stumper den her med. Hegn, den fandt minerne. Jeg var lige ved siden af minerne. Overlevet. Det var, hvad der skete her. Det fik måske opfald i mig, men det er sådan noget. Åh, lille... Møj hej. Der var sgu da hej ud over det hele der. Hvor er du henne, hej? Jeg ved, du er her. Der var du! Der kom en hej der. Der kom en hej igen. Fuck den her. Ah, pisse af med dig en, pisse af. Så har jeg et problem, vi har ikke med en mission. Der var den. Ja, der må du dø jo. Ja, jeg finder noget.
Ja, ja. Det har vi. Hvad fuck er du skyder med, hva'? Det er fordi, jeg har eksplosioner på min arbejde. Det er jeg sgu også. Ej, men jeg har mig. Det er den der. Hvor fanden skyder du med? Stor harpun. Det var nemt spændt her. Og første klasse. Mhm.